Hjertelig velkommen her til Symfodiens nye domicil. Det er dejligt at se, så mange har fundet vej til Pederstrupvej her i Ballerup. Henning Larsens hus og Symfodien er nogenlunde lige gamle. Symfodien blev etableret tilbage i år 2000 med ideen om, at vi ville udvikle nogle mere effektive lægemidler baseret på blandinger af antistoffer. Alle vi, der var med fra starten, og jeg kan se, at der er mange af jer, der har været med fra starten, eller i hvert fald i de tidligere år, er kommet i dag, og også os, der er her i dag, vi har skulle lægge øre til, hvorfor det var det rene utopi og en umulig opgave. I dag, 14 år senere, så er det lykkedes os at få flere lægemidler inden for kræftforskningen i klinisk udvikling, og vi har set overbevisende resultater, og vi har solgt vores mest fremskredne lægemiddel til den tyske medicinalkoncern Merck i Tyskland. Eller en virksomhed, som netop sælger et produkt baseret på monoklonale antistoffer. De følte sig overbevist om, da de så vores blandinger af antistoffer, at det var nok i virkeligheden mere effektivt end det, de selv havde på markedet i dag. Og også de førende kræftforskere i dag er blevet enige med den strategi, som Symfodien har fulgt lige fra starten, om at blandinger af antistoffer vil være mere effektive og forhåbentlig kunne forhindre tilbagefald hos kræftpatienter, som har været i behandling. Så det er hele ideen med, at vi startede Symfodien, og det er jo dejligt, at det er gået så godt. Og med den positive udvikling, så er der også en virkelig stor glæde for mig, som jo har skulle høre på alt det der gennem alle årene, i dag at kunne byde jer velkomne i denne smukke bygning, som rummer mulighed for, at vi kan fortsætte opbygningen af en solid virksomhed, forhåbentlig på sigt overskudsgivende virksomhed her i Ballerup Kommune. Den berømte arkitekt Henning Larsen står bag den oprindelige smukke bygning, og arkitektfirmaet Ernst og Kent Larsen har stået for Symfodiens ombygning, og med udgangspunkt i Symfodiens vision. Der har været mange op- og nedture for Symfodien, som for alle andre biotech-virksomheder, lokalt og globalt, men der har også været en tendens til, at vi har været heldige med timingen i Symfodien. Præcis da vi var blevet enige i bestyrelsen om, at vi nok burde kigge os om efter et sted, hvor der var plads til ekspansion, så viste det sig muligt at købe dette domicil. PKA, som også er stor aktionær i Symfodien, var straks med på ideen om at købe bygningen og leje den ud til Symfodien. Som sagt så gjort, og i løbet af meget kort tid, så blev købet en realitet, og Symfodien overtog bygningen sidste sommer. Så stor tak til PKA og Nikolaj Stampe for det fantastiske samarbejde i den sammenhæng. Så gik planerne for ombygningen i gang. Arkitekterne Jesper og Nikolaj, de var hurtige til at forstå koblingen mellem immunsystemets måde at bekæmpe sygdomme på og naturens visdom. Dernæst så gik vi ind i den operationelle fase med Troels Højmark som hovedentreprenør, og så havde vi NNE, Rambøll, Intern og SIF som nogle af de meget væsentlige og kompetente underleverandører og rådgivere. Martin Olin, du må lige rejse dig op, Martin, som er Symfodiens økonomidirektør, havde påtaget sig ansvaret for ombygningen, og at den skete til tiden og inden for det godkendte budget. Og da vi så nåede slutningen af oktober måned, og vi stadig overhovedet ikke havde påbegyndt det praktiske del af ombygningen, så blev jeg sådan en smule utålmodig og spurgte Martin, om det ikke snart var på tide at komme i gang med det her ombygning. Og han sagde, at med sådan store projekter, så er det vigtigt, at alt er på plads, inden man går i gang. Og at alle deltagerne havde nikket til, hvad der skulle laves og til hvilken pris.
Den købte jeg så, og da vi så kom til slutningen af november måned, så spurgte jeg på en lidt mere insisterende måde om, hvornår Monstro, der skulle til i gang med den her ombygning. Og jeg fik så det svar, at jeg kunne jo vælge selv at påtage mig ansvaret. Eller lade ham følge den plan, som gik på at få alle aftaler på plads, inden noget som helst blev sat i gang praktisk. Heldigvis holdt jeg mig fra ansvaret. Og først i slutningen af januar måned, så kunne arbejdet for alvor sættes i gang. Og selvom jeg godt er klar over, at I mange dygtige håndværkere og rådgivere har haft meget, meget travlt, så skylder jeg Martin Olin en meget stor tak på egne og investorernes vegne, for at du holdt fast i planen. For vi nåede nemlig det hele til tiden og inden for budget. Så tillykke til Martin og Troels og alle jer, som var med til at sikre, at vi i dag kan stå i disse smukt ombyggede lokaler. Nå, men så tilbage til det, som det hele handler om, nemlig at udvikle nogle markant bedre lægemidler til behandling af kræft. Her har Symfodian været begunstiget af at have særdeles kompetente investorer med undervejs hele vejen. Novo gik ind med kuvøse kapital i juli måned år 2000, og de har været en væsentlig årsag til, at vi har kunnet tiltrække andre kompetente investorer i det, som på det tidspunkt virkede som en ret ambitiøs idé. Vi fik således både LD, Sunstone Capital, Danske Bank, Danica Pension og senest PKA ombord her fra Danmark, og Essex Woodlands Health Ventures, som er en af USA's største biotech-investorer, gik også ombord eller med som investorer, og så havde vi Genentech fra USA og Takeda som medicinalvirksomheder i Japan til at gå ind som investorer også. Og jeg vil sige, at disse investorer har været helt afgørende for, at vi er nået så langt, som vi er i dag. Så tusind tak til alle jer tålmodige investorer, som forstår, at det at bygge en biotech-virksomhed helt fra grunden, det kræver kompetent kapital og meget, meget stor tålmodighed. Og i virkeligheden når man først til sit mål den dag, man kan bringe et godkendt lægemiddel på markedet. Udover den kompetente kapital, så har Symfodian og jeg været omgivet af meget erfarne bestyrelsesmedlemmer hele vejen igennem, og dem har jeg haft rigtig stor glæde af at rådspørge mig med, når der skulle træffes væsentlige strategiske beslutninger og også væsentlige operationelle beslutninger. Der har været udskiftninger undervejs efterhånden, som virksomheden er modnet, og der har været behov for nye kompetencer. Og i dag har Symfodian en international bestyrelse med højt kvalificerede medlemmer, som repræsenterer centrale kompetencer for den succes, som vi agter at lave for Symfodian. Og det er med en vis stolthed, at jeg i dag kan præsentere jer for 4 af vores nuværende bestyrelsesmedlemmer. Symfodians bestyrelsesformand Jørgen Ando, som også er bestyrelsesformand for en lille nabovirksomhed kaldet Novo Nordisk. Så har vi Jeppe Christiansen, som er kendt som en af Danmarks skarpeste finansanalytikerhjerner. Og vi har Annika Espander, som har nyt international anerkendelse for hendes skarpe biotech-analyser. Og så Søren Lemonius, som repræsenterer en af Symfodians ekstremt loyale investorer, og som har været med helt fra starten. En stor tak til jer, som er mødt op i dag, og også tak til dem, som sidder forskellige steder på jordkloden og ikke kunne være her. Så vil jeg så vende blikket indad mod vores nuværende og tidligere medarbejdere. Og uden dem, så vil vi naturligvis ikke være kommet ud af stedet. Det har krævet gå på mod,
stædighed og en vilje til at vise, at man kan, hvad man vil. Så en umådelig stor tak til alle jer, der har trukket det store læs i dagligdagen. Både nu, men også til alle jer, der har været her tidligere og som er kommet for at se de nye lokaler. Sidst, men ikke mindst, så er der en ledelse, som sikrer, at alle går i samme retning, trækker på samme hammel. Og her har jeg 3 ud af 4 meddirektører til stede i dag. Martin Olin, økonomidirektør, har I allerede hørt om. Så har vi Ivan Horak. Han er chef for forskning og udvikling. Han er en ekstremt dygtig onkolog med et usædvanligt drive og et kæmpe netværk til verdens førende kræftlæger over hele verden. Ivan Horak startede i Symphogene i 2011, og han har sammen med sine mange dygtige medarbejdere sikret, at Symphogene har en række særdeles lovende lægemidler i støbeskeen. Ivan, I told this in Danish so that you won't be embarrassed. Og som det sidste skud på stammen, så kunne vi i går meddele, at Mads Lausen har sagt ja tak til at blive Symphogenes fremtidige chef for antistofproduktionen. Det er en helt ny aktivitet, som dette domicil muliggør, og det er fantastisk at have fået Danmarks dygtigste mand på feltet ombord til at sikre, at vi lykkes med dette ambitiøse projekt. Så velkommen til dig, Mads. Gail Mills, som er direktør for forretningsudvikling, er i dag i San Francisco, hvor hun passer butikken, mens vi andre fester. Som det måske fremgår, så er jeg rigtig glad i dag. Glad for at stå i dette herlige domicil, hvor der står Symphogene på bygningen, og omgivet af så mange mennesker, som ønsker os det godt. Og hvor mange af jer har været vigtige brikker for at bringe os til det sted, hvor vi er i dag. Så tusind tak, og rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Så har Jørgen Ando lovet at sige et par ord også. Kirsten lovade att det skulle hållas på lokalt språk. Tyvärr bryter jag det genast. Jag får be om ursäkt så undskyld för min mycket dåliga dansk. Efter 35 år i anglosaxiska länder pratar jag inte ens god svensk. Något mer. Förhoppningsvis kan ni förstå mig någorlunda. Jag vill också gärna byta er välkommen. För Symphogenes flyttning till dessa nya faciliteter är för mig och för bestyrelsen en flott anerkendelse av det framskritt som sällskapet har gjort i løbet av de 14 år som det existerat. Vi är nu ett solidt sällskap med 100 Symphogene-ansatta. Vi har också ett dussin fyrbenta ansatta här ute, de kallas får, som är mycket fina. Men vi har också, och viktigt, några väldigt spännande potentiella läkemedel i vår pipeline. Alla våra produkter, som Kirsten sa, är rättet emot kräft. Och framförallt emot kräft som är mycket vansklig att behandla med traditionella metoder. Och som ser mycket lovande ut. För oss i bestyrelsen ger dessa nya faciliteter oss en möjlighet till att fortsätta att växa och bygga Symphogene. Och byggningen hoppas vi kommer att med tiden också att omfatta produktion helt och hållet. Och naturligtvis ge möjlighet till nya upptäckter utav ännu mer spännande potentiella läkemedel. Så med det så ska jag ge upp mitt försök att prata dansk och lämna det vidare. Tack ska ni ha. Og så har jeg den glæde at byde velkommen til Ballerups borgmester Jesper Würtzen, som var frisk på at stille op i dag, hvor vi er flyttet til en ny kommune. Så velkommen til dig, Jesper.
bliver den op i almindelig højde. Men jeg vil godt... der var lidt tæt på. Jeg vil godt have lov til at sige tak for invitationen til at komme her og være med til at åbne jeres nye domicil her i Ballerup, hvor solen altid skinner. I Ballerup Kommune der er vi rigtig glade for, at I har valgt at slå jer ned lige her. I forvejen så har vi jo flere medicinalvirksomheder og biotekvirksomheder i Ballerup Kommune, Løven og den der lille Novo derude ved Måløv, kender I også måske. Biotek det er jo et område, hvor Danmark de spiller en god position i den internationale verden, og det gør os endnu mere glade for, at I vælger at slå jer ned her. Jeres virksomhed Symfogen, den bidrager med at udvikle og forske i medicin omkring behandling af kræft. Og jeg kan forstå, at I, uden at skal gøre mig klog på det, men I er nået så langt, at I også er begyndt at have forsøg med mennesker. Og det er jo rigtig godt, at I er nået så langt. Fordi vi efterspørger jo alle sammen nogle lægemidler, som virker i forhold til den her sygdom, som der ikke er ret mange af os, der ønsker at få, eller vi alle sammen ønsker at undgå, men der alligevel er en tredjedel af alle danskere, som får den her sygdom. I Ballerup der har vi som nævnt mange firmaer inden for medicinalbranchen, og i og med, at I kommer med, så udvider vi altså den medikoklynge, som vi har her i Ballerup, synes vi selv. De mange virksomheder, som vi har, de er jo med til at skabe værdifulde arbejdspladser til Ballerup Kommune, til borgere i Ballerup, men også borgere fra andre kommuner. Og på den måde så er I med til at skabe vækst og velfærd til hele hovedstadsområdet omkring København. Og det er jo vigtigt, at vi står sammen, sådan at vi sikrer her i et globalt marked, at det bliver i København og Københavns omegn, at udviklingen den kommer, og ikke i Stockholm og Hamburg, eller hvor det ellers kunne risikere, at det var i verden. Så kan jeg forstå, at det går så godt, at I faktisk tænker måske at udvide virksomheden lidt, i hvert fald bruge alle lokalerne her, og måske også bygge til en gang, kan vi da håbe på. Og det vil vi rigtig gerne følge med i og hjælpe jer med, hvis vi kan det. Og hvis I også engang begynder at tjene penge, så I betaler virksomhedsskat og sådan noget, så er vi jo ikke kede af, at hoveddomicilet det ligger i Ballerup Kommune. Ballerup, der ønsker vi også at gøre os selv som en attraktiv bosætningskommune for medarbejdere. De fleste de kender nok mest Ballerup fra, at man hørte der i morgen i P4 med, at nu der er kaos i chokoladekrydset igen, og tror, at Ballerup det bare er et sted for biler. Men vi har alle typer af boliger, attraktive boliger, og vi har en nem adgang til naturoplevelser og til kultur. I kan jo selv kigge ud af vinduerne dernede, der har vi jo Råmosen. Der er 5 minutter den vej, så er man nede i Vestskoven, og 5 minutter den anden vej, så er man altså ude i Hareskoven. I kan gå en tur op ad vejen her, så kommer I op til den gamle landsby Pederstrup, hvor der er et økologisk landbrug, Grantoftegård, og hvor der i øvrigt også er en række socioøkonomiske arbejdspladser for samfundets svageste borgere. Og hvis man så slår sig ned her, så er der faktisk også gode uddannelsesmuligheder. 3 gymnasier, heriblandt Danmarks mest efterspurgte gymnasium, Borupgård Gymnasium. Og for de, som ikke måtte vide det, så er DTU, de har flyttet deres diplomingeniøruddannelse ud til Laudrup-området, og der starter de efter sommerferien. Og der håber både DTU og vi på, at der vil ske et samarbejde mellem DTU og virksomhederne, både omkring udvikling og forskning med kontakt ud til Lyngby, men også omkring uddannelse af de studerende, så vi har kvalificerede medarbejdere på den lange bane, og det håber jeg også, at Symfogen vil være med til. Jeg vil igen byde jer velkommen til Ballerup Kommune. Vi ser frem til et godt samarbejde, og vi håber, at I vil finde jer godt til rette her, og så ønsker vi alt det bedste for jer, jeres videre udvikling og jeres produkter og jeres virksomhed. Igen, velkommen til Ballerup Kommune. Og så har jeg den glæde at introducere Eivind Kolding, som er den nye administrerende direktør for Novo, som var den allerførste investor i Symfogen. Og nu hvor vi flyttet ud i et nyt hus, og du er tiltrådt som ny direktør, så er det dejligt, at du har lovet at sige et par ord også. Værsgo, Eivind.
Ja tak. Jeg er jo rigtig glad for at stå her i dag på denne festdag for Symfergen som repræsentant for Novo, som har været med lige fra starten. Jeg er selv ny på rejsen, men Novo var med fra det allerførste spadestik, da Kirsten Drejer, som jo kommer lidt ud af Novo-familien, havde nogle idéer, og man efter meget moden overvejelse gik med til at låne 750.000 kroner til det, vi dengang betragtede som et seed-projekt med under 20% sandsynlighed for at lykkes. Jeg har kigget lidt i den oprindelige indstilling. Lidt senere kom der lidt flere penge til. Vi investerede det samme år lidt omkring 3,5 millioner kroner i aktiekapitalen, og det var også anført, at vi forventede ikke at se noget return før, i hvert fald efter 5 år, og det vil sige, det har I også overholdt. Så Siden er der jo sket rigtig mange ting, og vi har været glade for at kunne følge med i Symfergens udvikling og få lov til at investere med undervejs, sådan at investeringen i dag løber op i over 400 millioner kroner for Novos vedkommende, og vi ved, at der skal lidt mere til, før end at vi kommer helt i mål. Så vi har altså været med for rejsen til den spæde start, seed til venture capital. Nu er I faktisk blevet så store, at i vores regi er rykket over i det, vi kalder store investeringer, selvom måske der stadigvæk er lidt venturepræg over virksomheden. Det er dejligt at se her i dag, at Symfergen er kommet så langt, samlet et fantastisk kompetent ledelsesteam, en pipeline af produkter, der er utrolig spændende, og nu også et hovedsæde, som på alle måder må inspirere os. Jeg vil sige, der kan simpelthen ikke være nogen undskyldning for nu ikke at levere rigtig gode resultater. Det gælder til alle Symfergens medarbejdere. I må være rigtig glade for at være her, og vi er selvfølgelig glade for at have hjulpet til med det. Som alting her i livet er det jo utrolig spændende at være med til et barns fødsel og følge opvæksten. Og vi må nok sande, som det er med mange andre ting her i livet, det koster lidt investering undervejs, men nu her i teenageårene er det jo rart at se, at Symfergen har flyttet sit eget hus, og vi synes jo allerede, at vi kan se konjunkturerne af et rigtig fornuftigt voksenliv med afkast både til kommunen og til investorerne. Så med disse ord vil jeg ønske endnu en gang tillykke med jeres nye hovedsæde og lykke til med den videre færd. Ja, jeg tror, det er det. Og så vil jeg bare ønske jer rigtig god fornøjelse. Gå ud og få jer et glas og en sang, og så synger vi i fællesskab.